Hallo, goddag, goddag, og velkommen til Fight Cry 4, og vi kom fra at skal aflevere nogle diamanter, så det er faktisk det, vi kom fra. Yes, det, jeg ved, jeg er god til at forklare, hvad vi fanden vi lavede sidste gang. For fanden, jeg ved ikke engang, hvad vi laver lige nu. Udover, selvfølgelig har vi været diamanter, så teknisk set, så ved jeg godt, hvad vi laver lige nu. Kunne jeg anskille mig igen? For fanden, nej, faktisk ikke. Det vidste jeg godt, det var den rigtige vej, jeg kørte. Så skal vi nemlig dreje over herhen. Broen. Sådan. Altså, det er ikke engang mig, der styrer den computer. Det er lidt irriterende lige nu, fordi jeg ikke har aktiveret det her. Autodrive. Men hvem er styr for mig? Hold knap nu. Ja, der er en rød lampe, der blinker der. Hvad betyder det? Ja, lige meget. Nå, det betyder, at den springer i luften. Okay, ja, vi kan lige godt lige lave den. Sådan der. Nå. Ned i den her kiste. Jeg synes, det gik okay. Nej, min penge! Vi er for store punge! Nå, jeg var faktisk for lille punge til alle vores penge. Ja, det skal man også et problem. Det vil jeg specielt sige. Så den næste, det er Y'eren. Og vi er ligesom nødt til at overtage det der tårn der, som vi fanden skal se eller andet over her. Så går vi i blinde, og det giver jeg sgu ikke. Ups, det var så spiller en bil der, det var godt gået, Kami. Fantastisk. Fantastisk. Nå, men så har vi en opgave, det kommer til at tage noget køretid, det her. Det kommer til at tage noget tid at køre derhen, og der var sagt. Kan I lige flytte jer? Jeg sagde, I skulle flytte jer. Det burde nok dytte. Fordi teknisk set, så kan de ikke køre mig ind i bilen. Det må jeg skrive ned et sted. En note et eller andet sted. Ja. Jamen, jeg husker det indtil videre. Haha. Ja, det er lige meget. Hej, hvordan går det? Hyggeligt ses. Bye bye. Flinke mennesker, at de bare lader mig køre igennem det her sådan nogle problemer. Jeg går lige det her samfund. Altså, man er flink imod fremmed, og man gider ikke dræbe hinanden på nogen måde, og man gider faktisk behandle hinanden pænt, så meget som muligt, og ja, være åbne over for andre, være venligsindet, være gæstfrie, rettere sagt også. Ja, bottom, bottom, bottom. Nå, vi er forbi ham, så lige meget. Ramte jeg nogen? Jeg tror ikke, jeg ramte nogen. Jeg vil have hørt det. Og mærket det. Jamen, nu ser det ud til, at vi er der. Okay. Nej, vi ser ikke ud til, at vi er der. Faktisk er vi der ikke. Det er noget flag. Næh. Nu er vi der næsten. Kan vi, om vi kan kravle op og bjerge det? The following is an announcement from the Ministry of Communication. Your towers in Kirak are the sole property of Pagan Min. Sådan. Op her. Kom så, lille pige. If you would hear anyone attempting to scale a radio tower, you should notify your nearest royal... Altså, vi er virkelig dogne. Rettere sagt, jeg er virkelig dogne. Altså, I må da indrømme, det går da hurtigt på den her måde. Det er nok ikke den bedste måde at rejse på, men... Wow! Åh gud, nej, min bil, den ramte et eller andet. Ramte nogen, jeg er ked af det, hvis... Åh, den ramte en bil. Au! Det var da ikke pænt. Jeg kan ikke bare gå efter mig, så sådan komme kniv i fjæs på, men det er da ikke pænt. Altså, det var fandme... Okay, jeg skal... Prøv at køre en af dem ned, så jeg kan forstå hans tankegang.
Høj. Ikke på den måde. Det er bare snyd, det der. Og på den der igen. Der er ikke skjort. Okay. Det var da godt for dig. Hvor er du henne? Nå, der var du. God, jeg skræmte ham ikke. Husk det. Han var ikke bange. Så, det skal I huske. Han var i hvert fald ikke bange. Det var i hvert fald det, han sagde. Men jeg mener, han bare prøvede at sige det sådan for få modet. Så, fordi han var teknisk set bange for mig, men han gik bare lyve det til mig, sådan at jeg ikke troede, jeg havde så meget magt. Jeg skal ikke hoppe op der. Jeg skal op der, ja. Fordi det virker meget sikrere end det der. Ja. Seriøst? Hvor fanden hoppede vi ikke deroppe? Det her, det er da meget sikre. Og så er der blå snor det ene sted eller det andet sted. Det er vel lige meget. Altså, hvis det var mig, så havde jeg sgu nok ikke lige hoppet helt derhenad. Men hvis det var mig, så havde jeg sgu nok heller ikke gået rundt og skudt folk med en bue og prøvet at overleve en eller anden bjergeområde med skov. Men det er bare mig. Remember. Hvordan gør vi det her igen? Sådan der. Okay. Ja, hvor skal vi hen? Åh, gud, den. Au. Au. Det var ikke okay, det der. Ja, jeg skulle faktisk have, hvad hedder det, længere op med Torvs. Haha, yeah. Awkward. Ah. Sikkerhed. Sådan der. Ah, vi har næsten ikke mere plads i mig. Min der. Eller grotte. Nok mere en grotte. Ja, lige meget. Ui. Gynge, gynge. Okay. Hvor meget kan vi se nu? We can see rimelig okay, men jeg tror faktisk lige, vi tager den der med. Jeg kan se lidt mere. Nå! Men ja, husk at opgradere det her, fordi det glemmer jeg fandme hele tiden. Hvorfor ikke den der? Og ja, hvorfor ikke? Sådan. Okay. Ja, så skal vi bare derhen og overtage den næste radiotårn, og så skal vi se, hvad vi skal bagefter. Jeg tror ikke, vi kan nå den næste mission, men er det ikke op på bjerget? Er det ikke dumt det her? Det er meget dumt det her. Åh, gud. Åh, du kan ikke gøre det her oppe i loften. Åh, det var dumt. Hej, lastbil. Vi klarer den ikke. Først skab. Ah. Ah, min fjes. Okay. Crunch. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sådan der. Det var da nemt nok. Så... Det er mig. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ja. Løb.
Hallo. Nej. Det her er ikke okay. Det her er ikke okay. Stadig ikke okay. Nej, helt ærligt. Det her det hjælper altså ikke. Det gik til mig. Okay, det var... vi kunne have fanget den pil der. Hvorfor forstår jeg ikke bilen? Nu skal vi bare gå derop. Det er ikke sjovt. Der er lang vej derop. Jeg har næsten ikke flere skud. Ah, jeg er fuld. Jeg har masser af pil. En god nyhed. Yay! Så skal vi bare håbe, vi ikke bliver jagtet af flere leoparder. Bil, stop! Du er ikke ven. Farvel. Ja. Jeg tror, jeg var tæt på at ramme ham. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg håber. Åh nej, han vil heller ikke stoppe, vil han? Hvordan kan jeg være værre end ingenting? Han har givet mig noget at tænke over. Men om jeg vil, det er sådan et andet spørgsmål. Åh, det sker ikke. Hej, hvordan går det? Jeg skal bare forbi. Dude, helt ærligt. Jeg er lige kommet forbi. Jeg vil bare forbi her. Okay. Faison. Hvor er I alle sammen sådan? Jeg vil bare igennem her. Jeg vil ikke overtage det endnu. Hey, det var det, jeg skulle overtage. Nå, det vidste jeg da godt. Jeg havde kigget forkert. Jeg troede bare, det var en udkigsbog. Så det var det er jo rart, at jeg skal kigge efter for det. Det var pinligt. Men det bliver vi vel bare nødt til det. Kan vi ikke snakke om det her? Cover me! Oh gud. Dammit! Oh gud. Jeg tror det er en god idé lige at lave en lille tilbagetog lige nu. Ja, se, det er hvad der sker, når man læser et kort forkert. Man kommer ud for fare. Ja, det er i hvert fald ikke min idé, der. Altså, det er sat pris på den hjælp, de gav. Hvordan var det nu, man købte hjælp? Nej. Nå ja, det var her. Faktisk kan vi gøre det her. Help is coming. Det var godt. Dammit! Kan vi ikke snakke om det? Jeg vil snakke om det igen. Jeg vil snakke om det igen. Er de her snart? Ja, en pil. Det var ikke pænt. Det var overhovedet ikke pænt. Ja, ren magi. Hvordan er det henne? Sådan. Sådan der. Ja,
dammit. Men er de døde? Helt ærligt, hvor fanden dårligt er det lige til at hjælpe mig? Det gjorde ingenting med dem her. Ikke en skid. Faktisk, jeg tager en granat, så kan I tænke på det. Dammit. Ild. Godt greben. Jeg kan ikke lide det her mere. Altså, jeg kunne virkelig godt bare bruge en almindelig sprøjte efterhånden. Det her, det tager alt for lang tid, og ikke sjovt mere. Ah ja, vi løb fuldstændig tør. Det er godt. Helt ærligt. Vi skal nok klare det. Jeg stoler på os. Jeg tror, jeg fik en her. Næsten nogle problemer. Jeg sagde næsten. Okay, jeg underdrev lidt. Der var fandme bare mange problemer. Jeg regnede ikke med, at det var en base. Ja, næste fans kort, Kevin. Det giver dig fordele, når du ligesom går imod masser af fjender. Yep. Jeg kan godt lide, at han står op i luften og bare river det af, og så ryger ned igen. Nej, jeg skal lige gå imod, fysiske lov, hvad jeg vil sige. Er det ikke fysiske lov? Jeg mener, det er fysiske lov. Vi skal lige gå imod de fysiske lov, så vi lige kan rive det her papir ned. Så ja. jeg har spillet lidt for meget i Dying Light, kan jeg godt mærke. Ja, vi kan godt. Yes! ja, det er et godt spil. Nå, men ja, jeg vil så også bare afslutte for den her gang, så jeg håber, I fandt den her video underholdende. Hvis I gjorde, så husk at trykke på ledeklam, hold kæft, der mangler i. Hvis I gerne gider følge mig, så husk at abonnere klam, husk at trykke på D-klam, det vil sætte meget pris på. Og det var vist bare det hele, og se den flotte udsigt. Ja, ses næste gang, ligesom, og farvel.